Jamen, jeg tror, vi er kommet frem til, at vi gerne vil anbefale... Nu kommer vi snakke meget om Jim Morrison. Ja. Og jeg smed en film efter dig, som du skulle se, da vi begyndte at samarbejde, som er en film med Oliver Stone, hvor Val Kilmer spiller Jim Morrison, som hedder The Doors. Og fordi jeg tror, vi er ret enige om, selvom det måske var noget, du lærte at kende gennem mig, så er vi ret enige om, at ham og hans trip, det indkapsler alt, hvad god musik skal have. 100%. Så gå hjem og se den. Gå hjem og se den film. Joint samtidig, eller... Byr den. Ja.